Hej derude. Hej, kan I høre mig? Okay. Jeg hedder Eskild Rogen Eriksen. Ja, meget fedt, det var Brøndby Højskole, var det? Ja. Men ja, jeg vil gerne lave en Minecraft-verden. Ja, hvad så det? Jeg har fundet mig en by. Jeg må ikke blive sur på mig, fordi jeg var ikke kreativ at finde den. Hvad med at blive sur? Nej, hvad bygger man et fort? Ja, jeg skal bygge den for sten i øjnene. Ja, jeg skal ikke ens. Måske kan jeg... Kan jeg sgu ikke huske. Det bliver... Og hos stone. Nu får jeg noget stakkels mig. Nå. Jeg har besluttet mig at åbne den her tv-serie. Eller YouTube-serie, kan man også gerne. Som for eksempel. Jeg har noget stone. Hvordan fanden får jeg med det med stone? Jeg håber, jeg har lagt noget jern herovre. Fandt noget musik starter uden. Nej, han har det. Det kan jeg sgu godt. Men jeg vil... Jeg forsøger at lave en god serie. Så håber jeg ikke, I bliver alt for sur. Selvom jeg kan være så primitiv at bygge mig en stone-maskine. Den topper lige herfra. Altså starten. Jeg laver mig en serie, og så håber jeg, at I YouTuber derude over hele verden, hvor fanden sidder, er med på ideen. Fordi I siger alle sammen skriver, fuck noget pis, dårlige YouTuber, for der et liv, spasser os, det er glemme. Nej, nu skal jeg ikke alt sammen ud og søge det. Jeg vil faktisk gerne have jeres helt alvorlige mening af den her, og skriv ind. Jeg beder jer, skriv ind med alt. Jeg skal altså alt. Jeg skal se at lave det om, eller få det med her. Fuck, jeg slår. Jeg hader dem. Spiller min tid. Så jeg kan overvinde dem. Nej, der er monster, så det er for glemt. Ellers skal jeg lige skynde mig at bygge, så jeg får Minecraft. Det er dyrt, det er først at tage dem herind. Det er så. Nå, men så er der ikke så meget andet at sige. Så nede giver man noget sten. Nå. En stone. Nå. Mit stone. Og roligt, jeg skal nok få mig noget stone. Se. Og skal lige blokke her. Og så har jeg mig en stone-maskine. Og hvis nogen af jer ved, hvordan man laver noget sejt her i Minecraft, så skriv. Bare alt. Jeg sværer, jeg bliver ikke så rundt. Også server-IP og sådan noget. Der er server-IP, dem vil jeg virkelig gerne have, især hvis jeg har nogle gode nogle. Så skal jeg nok join det. Og skriv ind, hvad I synes, jeg skal spille. Fordi jeg tror slet, at det med verden. Og den nat, så kan jeg lige gå og nakke nogle monster.
Ram attack. Nice skins. Stærke muligheder. Og når hvis I kan også se, jeg har tilbage. Nå, jeg vender tilbage. Ses derude. Hej og velkommen tilbage til Minecraft. Jeg ved godt, jeg er tøs nu. Jeg giver mig ind i mit hus. Men jeg var bare ikke så god til det. Jeg vidste, man får jern ud af zombies. No. Giv mig mad. Nå. Jeg vender tilbage her lige om lidt. Efter jeg lige er gået kreativ og har bygget et lidt bedre forsvar. Så ses. Okay, hej igen. Jeg har fået bygget noget siden sidst. Som jeg sagde, jeg har stadig i huset. Jeg har craftingmaskinen. Herude nedenunder der et eller andet sted. Ja, som I nok kan regne ud, så har jeg droppet og lave. Hvad fanden nu det hedder? Jeg får en besked. Undskyld. Hvem skider skrive til mig? Jeg kan ikke tage ham Korsgaard. Jeg kan ikke ringe til ham. Men ja, jeg har sat jernvinduer i stedet for glas hele vejen rundt. Den er der holdt, fordi det er sådan lidt meget. Og så har jeg så en platform her, hvor jeg kan skyde. Så kan jeg så hoppe på til tag. Mega fedt. Det er det, jeg lige skal se. I'm the king. Lige nedefra. Det er mega nice. I'm the king feather. Kæmpe så king. Du har vores sidste håb. Se, kongen er god til at kæmpe. Jeg vil ikke gøre. Se, kongen er fantastisk. Jeg elsker det skin. Det er lige en konge. Der. Nå. Og så med diamond rustning. Vi plejer at kalde ham for en læge. Mig og Jonas. Jonas er min bedste ven. Nej, det er han ikke. Men han er en mega god ven. Så. Jeg er klar til, at der skal kæmpes. Og bare for det er jeg. Jeg finder mig så. Og så skal time. Set. Oh shit. Det var forkert stavet. Net. Så. Og så man så. Hvad fanden er den til? Lidt svær. Så bliver der bare en vent på monsterne. Snupper vi noget mad. Ja, og jeg har sådan et program, du kun kan filme i et kvarter. Og 9,30 er gået. Så venter bare. Og kom nu! No monster, kom ind i byen. Overvejede faktisk lidt at lave sådan en musikvideo sammen. Jeg kan ikke finde noget musik. Ouch, det passer. Og seriøst. The skeleton. Sniger sig ind. Fire. Nå, misser.
Far. Okay, nu er det ikke sjovt. I win. Og skriver han om anden server IP i et spil, jeg skal. Hvordan jeg har derhjemme. Okay, det er faktisk ikke. Det skal det behøver jeg overhovedet ikke skrive. For eksempel. Men bare skriv ind. Fordi jeg vil mega gerne vide, hvad jeg synes i videoen, og hvad jeg skal lave om og alt det der. Taber. Hop ned. Fordi jeg vil gerne. Og det skal jeg lige se. Creeper. Ja, jeg bygger en kirkegård. Så der er mega meget. Hvad fanden var det? Det er så pøsser, mand. Og hvad er det for nogle zombier? Kender I zombier med guldrustning? Magisk guldrustning. Haha. Jeg går og nakker. Og sjov. Dø. The king fell. Det er så sjovt. Hvor er min magtudrustning? Så var det for kedeligt bare at lave det her, synes jeg. Fint, lavplads og min cute. Så jeg lavede lidt den her. Her og får massen. En alien, der står der. Kasper døde. Creeper. Yep. Hvorfor må jeg ikke bare bygge mit fort? Creeper igen. Min gravplads. Jeg er til, at jeg skal fortræde. Min fine, smukke gravplads. Bøsser, man. Nu skal jeg sådan dø. Videoen er ved at være slut. Okay. Skriv ind. Jeg vil lige så glad, at I kan skrive ind. Fanden. Jeg skal da se de sidste 2 minutter. Vær glad. Ha' et godt liv. Spis en kartoffel. Spis sundt. Lev sundt. Spil masser af computer. For guds skyld, spil computer. Det er ufatteligt godt for kroppen. Og så lad mig lave en server gratis, så skriv ind. Eller hvis jeg har nogle seje tekster bag. Eller hvis jeg har noget som helst i hele verden, skriv ind. Og skriv ind, hvad jeg skal lave, og hvad jeg skal spille næste gang. Fordi jeg gider skrive den her verden. Og så skal jeg vinde tilbage, når det er lidt. Skriv ind, jeg beder jer. Jeg vil venner med jer. Okay, helt seriøst. Hallo, hvad er det? Hvad? Hvor er det der? Nej, er død. Og det samme gjorde videoen. Jeg kommer til at savne alle mine YouTube-fans. Ja, over hele verden. Bare det her. Ja, jeg skal sidde med mig snart.